Hej og velkommen til kontoret her i Aalborg. Jeg sidder her i dag med et rigtig godt eksempel på, hvordan vi hjælper hinanden på tværs af hinandens afdelinger i Mælerhuset. Jeg blev kontaktet i april måned af et ung par, som boede i en lejlighed ude på Østerbro, som vi ønskede at sælge. Det var sådan, jeg fik lov til at sælge den, og allerede 8 dage efter, så var den allerede solgt. De stod jo så og manglede et nyt sted at bo, og de havde et ønske om at flytte til Vodskov. Så jeg tog kontakt til en af mine kolleger over Nørresundby-afdelingen, og han fandt drømmehuset til dem. Vi tog op og så det sammen, og de valgte også at købe huset. Så et super godt bevis på, at hos Mælerhuset kan vi altså både hjælpe dig med at sælge boligen, og vi kan også finde den nye drømmebolig til dig. Så tag kontakt til os allerede i dag på 50 929 929. Ha' en rigtig god dag.